Leg extension er en isolationsøvelse for forlåret, som er rigtig god at benytte, hvis du ønsker at træne forlåret en lille smule mere, efter du har lavet store basale øvelser, som f.eks. squat og front squat. Fordelen ved at lave leg extension, det er, at det er en enkeltledsøvelse, modsat de større squat-varianter og andre benøvelser, hvor du er nødt til at involvere flere led og dermed muligvis også belaste ryggen. Fordelen ved at lave leg extensions, det er, at det er en meget simpel øvelse rent teknisk. Det vil sige, at du kan gå noget tættere til failure, altså en større udmattelsesgrad, end du vil kunne i større basisøvelser. Teknikken er meget simpel. Puden den skal placeres en lille smule over foden, og man går fra at have bøjet ben til, at man ved hjælp af forlåret strækker benet uden at overstrække knæene. Christoffer viser en gang. Holder igen på vej tilbage. Sparker frem, indtil man har næsten strakte ben med hjælp af forlåret. Og håndtagene kan være behjælpelige til, at man kan holde sig i sædet og hele tiden holde sig oprejst.